Goddag. Hvad hedder I? Lisa og Vilas. Hvorfor siger du ikke goddag? Ja, hun er flot. Nu er det din tur, Vilas. Jeg har lige sagt noget. Det er din tur. Nej, jeg er lige Nå ja, Hvor bor I den henne? sidste video blev uploadet lige før. Mm. Og ja, det ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal sige nu. Nå. Hvor bor I henne? Nå ja, vi bor på Toksvej. Toksvej. Toksvej, mener jeg kommer til at sige. Toksvej. Nej. Toksvær. Oh. Så du er virkelig stor, og du skal flytte hjemmefra, så skal jeg sige dig, at du skal helt sikkert flytte derover. Ja. Jeg er ikke forkert lige nu. Lige med din tur. Kender I nogen, der er på skiferie i øjeblikket? Ja. Nej, det er min tur. Det er min tur. Derovre står der en lampe. Hvem er på skiferie nu? Det er her lampe. Nu er du for pjattet. Nej, det er vores nabo Astrid, og Ola og Oscar, og Simon og Gøn. Ja. Simon og Gøn er far og mor, og så er de andre børn med. Ej, hvad med Ida? Nej, jeg mener, at Ola og Oscar og Astrid er i Norge lige nu. Og hvis de skal få ferie snart, så vil jeg også anbefale, at de skal finde, hvad hedder det nu? Ja, Norge. Er Ida og Niels også på ferie? Ja. Ja, hvor er de henne? De er i Lavinio. Ida og Niels, de er i Lavinio, og Hvordan holder du være med det der? de er vores fætter og kusine. Ja. Og vi har også været i Lavinio for ikke så lang tid siden. Det lyder godt. Og hvor er det, I skal hen med jeres farmor og farfar? Det ved jeg ikke. Men vi skal jo sammen med dig og farfar. I skal til Og Hartsen. farfar skal da også lige sige hej. Nå ja, hej. Hvem sidder derovre, den gamle mand? Hvem er det? Halløjsa. Hvad hedder du? Du skal præsentere dig. Jeg hedder ikke noget. Nå, Han hedder Jens, og han er vores farfar, ikke? ja. Som du sagde før. Ja. Ja, men tak for det. Hvem slukker vi?